nok mest kendt for en søgemaskine, som blev lanceret i midten af 90'erne. Men siden da er Yobi blevet til meget mere end bare en søgemaskine. Yobi er i dag en portal, som underholder og servicerer mere end 600.000 brugere. Dels via vores live-opdaterede nyheder, men også vores gratis tjenester som mail, chat og debat. Vi var på udkig efter et nyt CRM-system, og det var vi, fordi det CRM-system, vi havde i forvejen, det var egentlig et banalt regneark. Det var vigtigt for os, at det var et webbaseret system, så vi ligesom kunne anvende det lige meget, hvor vi befandt os inde. Det skulle være sådan et ret fleksibelt og tilgængeligt 24/7-system, vi var på jagt efter, kan man sige. Og hvorfor det så lige blev WebCRM? Jamen det var, fordi det var meget enkelt og nemt at få en demo, for downloadet systemet, få det prøvet, få det testet. Og det viser faktisk, at vi kunne komme ret langt på ganske kort tid. Det næste var også, at det skulle være enkelt og nemt, at vi kunne forstå det og komme i gang med det relativt hurtigt. Og det kunne WebCRM hurtigt give os en guidance til, at det kunne sagtens lade sig gøre. Og derfor så var vi meget langt med WebCRM. Jeg vil sige, faktisk på 2 uger var vi ekstremt langt. Jamen fra tiden, at vi var i gang med at implementere systemet, til vi rent faktisk tog det i brug, tog ikke mere end 5 minutter. Og det er det, der er den stærke del også ved WebCRM i den indledende fase, det er netop, at man kan downloade demoen, og man kan faktisk sætte det op, som var man i produktionsmode. Det er virkelig stærkt, at man kan nå så langt, og når man så er klar, så kan man sådan set bare gå live i løbet af meget ganske få minutter. De funktioner, vi benytter i WebCRM, det er aktiviteter, det er organisationer, det er tilbud og leverancer. Derudover så benytter vi rent faktisk også det modul, der hedder Dashboard, som kan man sige erstatter vores gamle salgstavle, som var en whiteboard-tavle. Så vi nu har en 42-tommer fladskærm, der viser os grafer på, hvor meget vi har solgt i forhold til vores budgetter, og hvad vores vægtede pipeline er. Ikke bare for indeværende måned, men for den periode, vi faktisk ønsker at se data fra. Vi bruger også, kan man sige, mailskabeloner og PDF-skabeloner til at kunne generere tilbud og sende det ud, så det ser professionelt og ensartet ud, når vi sender eksempelvis tilbud eller ordre opfølgninger til vores kunder. Vi har integreret WebCRM i forhold til vores bannerstyringssystem og i forhold til vores økonomisystem, således at vi kan automatisere så mange processer som overhovedet muligt. Altså, vi anvender langt flere processer og måder, vi arbejder også i forhold til vores kunder på, end da vi gjorde, da vi havde vores regnearkløsning. Af nogle få kan vi jo bare nævne, at meget mere integrerede processer, meget mere strømlignende måde at agere i forhold til vores kunder på, og en meget mere struktureret tilgang også for vores sælgere at gå til kunderne på og følge op med kunderne på. Hvorfor vil vi anbefale WebCRM til andre virksomheder? Det vil jeg, fordi det var enkelt og nemt at komme i gang med. Det er sådan et no-frill-system. Det er enkelt og simpelt. Man kan downloade sin demo, man kan sætte det op, og man kan næsten være tæt på live. Og når man så skal gå live, ja, så er det om at sætte et enkelt flueben, og så er man i gang. Og man skal også lige huske, at WebCRM koster jo ikke en bondegård. Det er faktisk et ret kosteffektivt system. Og det gør jo også, at kan man få 90-95% af alle sine fordele til ens virksomhed og betale en lille skilling for det, jamen så er det jo klart, så er man jo nået rigtig, rigtig langt. Det er et stærkt værktøj.